Den gang jeg drog afsted. Min pige ville med, ja, min pige ville med. Det må du ej, min ven, jeg går i krigen hen. Og hvis jeg ikke falder, kommer jeg nok hjem igen. Okay. Jeg synes klart, du er en af de bedste sanger, vi overhovedet har haft. Ja. Tak. Tak. Jeg kan til hver en tid argumentere for, at det, I gør, er meget mere i musikkens himmerige, end så mange andre gør. Du, I minder mig om, at vi mennesker er bare rumvæsener. Altså, vi hænger ude i et eller andet, vi ikke ved, hvad er. Og ja. Hvorfor skal man fatte alting, bare fordi man kan putte ord på det? Nogle ting er bare større end som så. I er rumvæsener, vi er rumvæsener. Tak for, at I minder os om det. Remy, det er det, livet handler om. Vi har hver vores mission og hver vores ting, vi gerne vil have igennem her. Og det er en kæmpe oplevelse at høre af. Du er røv lækker og skide sexet. Tak. Jeg siger videre. 100% ja. Flot. Tak. Jeg synes, det er kanon. Jeg synes, du har en virkelig utrolig varme og luft, smuk stemme. Virkelig smuk. Totalt fed måde at vise det på også, hvad du sådan dirigerer med hånden. Ah, okay, nu skal I bare, og så kommer den her, du er sådan helt ovenpå. Totalt overskud. Du kan totalt meget mere end det også. Hvordan lyder mit så? Det er sgu ikke, det lyder ikke så godt. Det lyder da guddommeligt. Det hører man fandme ikke. Nå, okay. Thomas, hvad siger du? Jeg vil splitte jer ad, og så vil jeg lade dig gå videre. Vi skal have en afgørelse. Thomas, hvad siger du? Jeg siger ja. Lina? Jeg siger nej. Du får 100% ja for mig. O tannenbaum, wie grün sind deine Blätter. Kæft, det er godt det der. Tusind tak. Det er vildt, når sådan en lille fyr kommer ind og fylder så meget i et rum. For det gør du. Totalt lysende øjne og... Ja eller nej? Du er simpelthen superskat. Du er en superskat, ja. Og ved du hvad, du ved under det. Jeg vil... Nej, ikke stop. Det der, det var dagens oplevelse. Hold kæft, det er musik for mig, det der. Det holder så vildt. Mange tak. Det der, det er ikke, det er, men det er nyere end nyt. Det er ikke det, man tror bliver det næste gang, der kommer noget nyt. I er langt ude i fremtiden. Hvad lavede jeg der? Jeg tager bukserne ned af mig og slynger mig rundt i lokalet. Jeg ved ikke, hvad jeg selv hedder. Så jeg siger videre.